Weiser med jer. Claus fra Team Husky Weiser og Fenner Sports. Og som tidligere annonceret, så laver vi nu en video, hvor vi gennemgår forskellige seletyper og pasform på dem, og hvordan de sidder korrekt på hunden. Og det er næsten live. Vi tager i hvert fald ikke videoen om. Så kommer der lidt fjummerting ind imellem, så tager vi bare det med. Jeg har taget min Taki som model, en mellemstor til stor tæve. Og jeg har faktisk iklædt hende det, eller monteret hende det, man kalder en X-back, eller nogen siger crossback sele, som er den mest anvendte træksele til trækhunden. Og den sele, jeg har sat på Taki nu, det er en non-stop dogwear, den der hedder Nansen Nome 5.0, og er en rigtig, rigtig fin og god sele. Så det vi kan prøve at tage først omkring pasformen, det er jo længden på selen i forhold til hunden. Og når vi arbejder med seler, som ikke er specialsyet til hver hund, og det gør vi jo altså ikke, vi har nogle forskellige størrelser at vælge imellem, så kan man sige, så arbejder man med nogle tolerancer, fordi ja, vi kan jo selvfølgelig få specialsyet til hver hund, men jeg tror nok, at det vil være en temmelig bekostelig affære. Så man arbejder altid med lidt tolerancer, men vi kan prøve at kigge på længden her og se, hvor trækpunktet i selen ligger her fra træksnoren og til selve ringen. Og den på Taki, der ligger den sådan lige over haleroden, lidt vel ude, så måske en lille smule lang, men absolut inden for tolerancen. Ser vi på, hvordan selen ligger hen ad siden, så følger den faktisk hendes ribben her, og går ikke ud og sætter sig og trykker i det bløde. Så der sidder den faktisk også godt nok, og krydset her indover ligger faktisk pænt på ryggen af Taki. Samlingen her, den her strop, der sidder her, den ligger også sådan over skulderbladene. Så de ikke, altså hvis den var for lille, så ville den jo ligge heroppe, og så ville det være noget skidt i forhold til bevægelsesmulighederne for skulderen. Så der ligger den også godt. Ser vi på brystet af Taki, skal vi lige prøve at se her, så kan vi se, at det her Y her, det ligger faktisk lige omkring brystbenet. Og det betyder, at den ligger rigtigt og korrekt, at den ikke er for lille og ikke er for stor. Sådan at trækket på selen, det ligger her, og ikke op i halsen eller for langt nede mod brystet hernede. Så den ligger faktisk rigtigt. Ikke også, Taki? Det man skal tænke på, når man monterer en sele på sin hund, er, har man eksempelvis en hund eller flere hunde med lidt større hoveder eller rigtig kraftig pels, jamen så kan man umiddelbart komme til at give en for stor sele på, fordi den skal jo føles lidt let og nem at få over hovedet. Og når så man har fået den over sådan hovedet på sådan en pelset hund, så går der lidt tid, og så vil den ligesom komme ind under pelsen, og så vil den faktisk sidde forløst. Så har man en hund med meget pels, så vil jeg foreslå, at man iklæder hunden selen, og så får man lige sat den godt til og trækker pelsen ud, og så lader man den lige løbe rundt i et kvarters tid, og mens man ser på den og se, hvordan selen sætter sig rigtigt, og så vil man ofte opleve, at den så sidder korrekt nede omkring hals og bryst. Så en ting, jeg godt lige vil prøve at bemærke på den her sele, det er, I kan se, at den er formsyet her langs siden. Det vil sige, at der er en syning, som er skrå her, sådan at det ikke bare er en lige streng, der går op her, men den er syet, så den former sig efter hunden. Og det betyder altså ret meget i forhold til trækket på selen. Og når mange viser, hvordan selens træk er, så står de heroppe og trækker. Det er jo lidt forkert, fordi når vi kører vogn og slæde med hund, så ligger trækket jo faktisk hernede. Og så kan vi se, at når selen er syet, som den er på non-stop-selen, jamen så ligger den korrekt, og trækket bliver ligeligt fordelt hen over selen, og går ned og giver det træk, den skal hernede ved brystet. Jeg kan senere lige prøve at demonstrere, hvordan det vil se ud med en sele, der ikke er formsyet. Så den ligger rigtig pænt og godt, den her sele på Taki. Kunne måske være en lille smule kortere, men det er ikke noget, der gør noget. Det værste er, hvis den er så kort, så den ligger heroppe over krydset her, eller over hoften. Så er den simpelthen for kort, og ved det træk vil trykke for meget ned på Takis hofte her, og kunne give en forkert belastning. Så selen ligger egentlig godt. Jeg kan lige prøve at tage den her sele af Taki, og så vise en anden type sele. Ikke, Taki? Du er en flinke hund i dag. Og en god måde at tage en sele af på, så lige her med hovedet, se hvis den er lidt stram, det er at sørge for at få selvfølgelig over halsbåndet, og så underdelen, det underste af selen heroppe på hagen, og så lige trække den ud over ørerne, sådan. Så er den af, let og elegant. Ikke, Taki? Du er dygtig. Prøv at give en lidt mindre sele på. Jeg tager nu det, der hedder det jeg monterede på før, det var en Nome Nansen 5.0 størrelse 7, og med blå træksnor. Og det betyder, at det er en hel størrelse. Skal vi sige, så det er en 7 med almindelig halsstørrelse.
Nu tager jeg så det, der hedder en 6,5 på, og halv, fordi den har en rød træksnor. Og når den røde træksnor er på selen, så betyder det, at den går en halvstørrelse op, men ikke op i længden. Så den her, det er altså en sele, der er lidt kortere end 7'eren, men den har samme halvstørrelse som 7'eren. Så den prøver vi at iklæde dig nu, ikke Taki? Du er så dygtig og flink. Ja, det er du. Sådan. Så skal vi prøve at sætte den sted, og der kan vi se, at den faktisk sidder lige en kende kortere. Men ellers sidder den også ganske pænt på Taki. Den sidder okay i halsen, for det er jo samme halsmål som før. Og den sidder okay heroppe ved ryggen. Det er sådan lidt ældre model non-stop sele. Det vil jeg også kunne se, at der ikke er nogen ring her, men stadigvæk en udmærket pasform. Det var bare lige for at illustrere, at den kan blive lidt kortere, og den kan også blive lidt, altså uden at blive mindre i halsen, ved det, at non-stop dogwear kører med halve størrelser. Så husk det. Man kan få alle længder i en halv størrelse op, altså hvor man så får næste længdes halvstørrelse på. Og det giver altså nogle muligheder for at få en sele, der passer endnu bedre til hunden. Så nu sagde jeg før, at jeg vil prøve at montere en sele, som ikke har den syning langs siden, som non-stop selen har. Og det kan jeg roligt gøre det her, uden at genere nogen, fordi det er en sele, som ikke produceres mere. Så jeg kommer ikke til at genere nogen med det her. Nu tager vi lige en sele på til dig, Taki, til igen en crossback eller X-back sele, og du er flink til at hjælpe pigen. Og der kan I se, der sidder, nu vil jeg prøve at gå herom. Den sidder stadigvæk fornuftigt på Taki, det er stadig en god længde. Men her har vi ikke den her syning på selen. Det vil sige, at den faktisk går hernede fra og skråt lige op, i stedet for egentlig at bugte lidt her og følge hunden bedre. Den sidder stadigvæk okay på Taki. Men det man kan se, når det naturlige træk kommer, så prøv lige at se, hvordan selen den ligesom deformeres i sidestykket. Sidebåndet her, når det trækket kommer naturligt nede fra vognen eller slæde. Og det betyder altså, at der er en lidt ujævn fordeling af trækket gennem selens bånd her. Og man kan egentlig også se, hvordan den faktisk deformerer lidt her, når man trækker. Jeg ved ikke, om I kan se det fra min arm. Så jeg har altså klar en kærlighed for de her non-stop seler af den nye model 5.0, som er formsyet langs siden. Det giver en bedre pasform. Så det jeg egentlig vil prøve at vise nu, det er, hvis vi prøver at tage en for stor sele på, hvad sker der så? Hvordan ser vi det? Nu giver vi Taki en størrelse 8,5 på. Den er godt nok stor til dig, Taki. Se, altså, der er jo ingen problem med at finde over hovedet. Den er alt for stor at få over. Og vi kan prøve at se, hvordan det ser ud, når jeg tager den på. Det er også en lidt ældre model. Men her ser vi, at trækstyrken går noget længere ud. Det er egentlig det, jeg er mest bekymret over, fordi det kan sådan set være, som det er. Men her ser vi faktisk, hvordan halsen er for stor. Og vi kan se, hvordan de her stropper, de lægger sig alt for meget mod skuldrene. Og det betyder, at Takis bevægelsesfrihed, den bliver hæmmet, når vi har en sele, der er så stor heroppe ved halsen. Det betyder også, at det her stykke, det ligger lidt længere tilbage, og det er egentlig heller ikke for godt. Og samtidig så passer sideremmen ikke rigtigt i forhold til hendes ribben. Den ligger altså for meget ude på det her bløde stykke. Så der kan vi se med al tydelighed, at selen den er alt for stor og alt for stor i halsen. Og det, jeg må sige, at ofte ser jeg faktisk en del køre med for store seler, fordi at man vil helst føle, at det er let at få den af på hunden. Og det er selvfølgelig også rigtigt, men kører man med for stor sele, så kan man altså risikere, at der bliver nogle uheldige påvirkninger af hunden. Se, det jeg har taget med, og der er jeg faktisk nødt til at tage en X-back sele, der sidder rigtig på først, for at vise. Det er egentlig også vores non-stop free motion sele, men det her det er igen en X-back eller crossback sele, jeg monterer Taki i. Du bliver udstillet for noget af dag, Taki. Og det er godt, du er sådan en tålmodig pige. Der har vi selen igen, der ligger rigtigt, og vi kan se, når vi kører vogn eller slæde, så ligger trækket hernede fra, og så kommer selve chalkline herfra ned til centerlinjen. Og det betyder, at der ligger faktisk et rigtigt træk på selen. Hvis I er ude at løbe med jeres hund, eller køre cykel, eller køre på ski, så vil trækket komme herfra. Se, hvad der sker med selen. Den letter lige på banen her. Og det betyder, at selens træk kommer anderledes, og bliver altså ikke lige så perfekt fordelt, som hvis trækket kommer hernede fra, hvor den her sele egentlig er bygget til, at trækket skulle komme fra. Så hvis vi løfter op, og jeres træk kommer herfra, fordi I kører på ski, eller på cykel, eller løber med hunden, så er det ikke en perfekt sele. Det går, altså ikke noget, der kører stykker af det, men trækket ligger ikke perfekt på den, og det har vi en løsning på, som jeg vil vise senere. Og det er nemlig vores free motion sele. Inden det, så vil jeg lige komme lidt ind på hundens kryds her, fordi det har også noget at sige i forhold til, hvilken sele man vælger at arbejde med hunden.
Taki har et godt fald her, uden det er for kraftigt, men I kan se, der er et fald her, så lægger jeg hånden her og hånden her, så bliver der ligesom en åbning. Og vi kan se på, prøv at komme om på den anden side her, hvis du vil stå lidt stille på form her, at vi har benene kommer op her og går den her vej, så vi har egentlig en god fri bevægelighed hos Taki, og der er fint plads til, at der ligger en sele her, altså en X-back sele eller en crossback sele. Og Takis bevægelser er meget fremadrettet. Det vil sige, at vi har ikke de her lidt hoppende bevægelser op og ned, fordi hun er bygget, som hun er, med det korrekt fald og en korrekt vinkling på bagben og på hofte. Det vi er til at opleve, det er, at vi kan have hunde, som ikke har ret meget fald, eller meget kort kryds. Og det vil sige, at det måske går mere lige ud her. Og der vil, når selen ligger her, alt andet lige være et lidt øget tryk på hoften her. Og man kan også opleve det, hvis man ikke lige kan se på, hvordan hundens kryds er, så kan man opleve det, når man kører med sådan en hund, hvis bevægelserne er sådan lidt mere op og ned, i stedet for en glidende bevægelse fremad. Så er det fordi, at krydset er lidt kort, og det egentlig ikke er noget fald på det. Så vil jeg anbefale en anden sele, nemlig vores stikharnes. Og den vil jeg prøve at montere Taki nu. Ikke Taki? Hvor er du fin. Og hvor er du dygtig. Ja, du er dygtig. Så skal vi lige blive stående her. Så prøver vi først at tage stikharnesen, og så tager vi free motion selen bagefter. Stikharnes, eller pindesele, som nogen kalder det er jo fordi, der er en pind her bag i. Og den ligger altså lidt anderledes på hunden. Og det skal jeg prøve at vise nu. Og er du dygtig, Taki. Og det her det er så sådan en størrelse 6,5. Der går jeg lige en længde ned på stikharnes. Man bliver i samme halvstørrelse som crossback eller X-back harnesen, den der hedder Nansen Noma 5.0. Og der er lidt forskel på målene i de her stikharnes og i Nansen Noma 5.0 harnes. Og det kan I finde på vores størrelsesguides inde på vores hjemmeside. Se, nu er den monteret Taki, og vi kan se, at pinden ligger her bag Takis baglår og hale. Og der skal vi cirka kunne fra baglåret og til pinden få omkring 4 fingre ind, og det går lige. Så den er okay i længden. Den kunne måske godt lige være en længde større. Det vil sige, så vil jeg nok gå op i en størrelse 7, men ikke en halv, altså en 7 med blå. Den vil også sidde okay i længden på Taki. Ser vi henover, eller på halsen her, så sidder den faktisk fint. Den sidder som en skal foran, hvor vi har ydet liggende her på brystmusklen, eller brystbenet hedder det. Og vi kan se hen over siden, der ligger den også som den skal lige på kanten af ribbenen her, uden at gå ud det bløde. Og så kan vi se, hvordan den ellers har en meget mere kraftig vinkling på dens sidefender her. Og det er fordi trækket på pindeselen ligger helt anderledes. Det ligger nemlig hernede bagved, i stedet for at komme herop fra. Og så har vi lidt elastikker til at sørge for, at den bliver sådan nogenlunde siddende på hunden. Og det vil jeg foreslå, hvis man har en hund med lidt kort kryds, og der ikke er nogen vinkling på. Fordi de har lidt mere op- og nedbevægelser, og det giver dem altså lidt mere frihed til at bevæge sig lidt op og ned, uden at der lægges pres her på deres hofte. Samtidig så kan det også være en sele, der er god at bruge til ens wheel dogs, altså dem, der går tættest på vognen og slæde. Fordi at der er ofte en lidt mere pres nedad på selen, og det afbødes altså med den her stikharnes, som har en noget større vandring uden at belaste hunden. Det kan I faktisk se her. Så der kan jeg anbefale, at man bruger en stikharnes. Ellers så ynder jeg ikke at bruge stikharnes på nogen andre hunde end wheel dogs. Jeg har prøvet det, men jo mere man sætter på en sele, jo her pinde og så videre, jo mere dallerværk er der. Tungere bliver de, og det er godt for noget, men det er ikke altid godt. Så min foretrukne sele, det er crossback eller X-back harness fra Non-Stop Dogwear. Altså den der Nansen Noma 5.0. Og den næste jeg så vil anvende til wheel dogs. Nu har jeg ikke nogen hunde, der har en problematik omkring ikke faldende kryds. Men til wheel dogs kunne jeg godt, hvis de er rigtig store, mine wheel dogs, finde på at give dem en stikharnes. Så nu vil vi lige prøve at iklæde Taki en free motion harness fra Non-Stop. Ikke? Taki, skal vi prøve den? Den prøver vi. Sådan, du er meget tålmodig. Og free motion harness, den anbefaler jeg til brug, altså ved løb eller cykling, eller hvis du kører på ski med din trækhund. Fordi den har en funktion, der netop løser det problem, jeg viste før med X-back harness, hvor trækket var højt. Og der kan I se, den her sele, den er for det første til at justere, så der kan jeg lige prøve at justere lidt herop.
i forhold til, hvordan den skal ligge på takke. Nu bliver hun snart lidt utålmodig. Den lægger vi ned her. Og så kan jeg justere de her stroppe i forhold til, hvordan den skal være i siden her i størrelsen, så den passer til takke. Den her sele sidder nu ganske fornuftigt på takke også. Men der kan I se, at når jeg har et højt træk her, så flytter vi ikke de her seler på samme måde, eller sider på samme måde, som vi gjorde med X-Back harness. Der ligger der altså mere rigtigt på hunden, og trækket forbliver mere rigtigt. Og kører vi endnu mere heroppe af, så kan I se, så passer den også bedre ned med den jord, eller den fender, der går ned under hunden, og vi får altså det rigtige træk ned på brystet. Så det vil jeg klart anbefale, hvis man kører med en hund med og løber og cykler, eller kører på ski, fordi så er trækket her på, trækpunktet er højere, og der vil den her sele ligge bedre. Så det var de forskellige typer seler, vi vil prøve at vise i dag, og hvordan de sidder korrekt på hunden. Og det håber jeg har givet jer lidt inspiration. Og så kan man selvfølgelig godt sige, at jamen, skal jeg så ud og skifte seler til alle mine hunde, og det er jo en bekostelig affære. Jamen det er da også rigtigt. Altså har man 10 huskyer, og man køber 10 nye crossback eller X-Back harnesser fra Nonstop Dogwear, så koster de jo 4,99 stykker, og det er så 5.000 i alt. Og det kan da godt være en udskrivning, men man kan lige gøre regnestykket og sige, jeg vil faktisk garantere, at medmindre jeres hunde æder selen, og man ellers passer godt på den og sørger for, at den er renholdt, hvis den er blevet beskidt, og der ikke er for meget grus i den, så holder sådan en i hvert fald i 4 år uden problemer. Og så svarer det faktisk til, at omkostningen per hund per sele, det er 125 kroner om året. Det er jo altså knap 2 poser snacks til den. Så regner man sådan på det, så er det jo faktisk en absolut overkommelig investering for at sikre, at man har en sele til sin trækhund, som sidder korrekt og som er en høj kvalitet. Og det oplever jeg bestemt, at Nonstop Dogwears seler er. Så det er det, vi kører med. Så tak for nu. Glad for, at I fulgte med. Håber, I blev inspireret og fik lidt brugbar viden. Har I spørgsmål, så skriv endelig nede i kommentarfeltet, enten på vores YouTube-kanal eller vores Facebook. Giv endelig jeres kommentarer om, hvad I synes om det. Er der andre ting, I kunne tænke jer at høre om, jamen så skriv til en kommentar, eller skriv til os. Så vil vi prøve at kigge på det med åbne øjne og se, om der kunne være nogle spændende ting, vi kunne fortælle om også. Skal I bruge flere seler? Har I spørgsmål til seler? Jamen skriv til os igen, enten i kommentarfeltet, eller skriv en mail til info@fenra.dk, eller skriv en pb på Facebook, whatever, hvordan I nu har lyst til at komme i kontakt med os. Så skal vi nok svare jer og hjælpe med at finde de rigtige størrelser, hvis der er spørgsmål, eller finde den rigtige sele, hvis der er spørgsmål. Skal I bruge større mængder, jamen så kontakt os også, fordi så skal I lige bestilles hjem, og det går altså ganske hurtigt. Nu for tiden, fordi vi er jo ikke i slædehundsæsonen nu. Det varer lidt nu, så der er tid til at få seler hjem. Og der er ganske godt lager og hurtig levering. Så skriv til os. Ha' en god søndag. Hej.